Deres Kongelige Højhed, hvordan er det at komme til Herning? Jamen det er hyggeligt, det er som at vende hjem igen, og et helt år er jo pludselig gået. Jeg ved ikke, hvor det er blevet af, men så er vi her igen alle sammen, og jeg tror, vi er mange tusinde gengangere igennem efterhånden rigtig mange år. Så det er vidunderligt at komme tilbage, og hyggeligt og spændende at se, hvad året og hængstekåringen byder på. Så det er jo et ubekendt faktor for øjeblikket. Der er sikkert nogle gode favoritter, men hvad det så ender med, det vil jo først morgendagen. Hvad er deres forventninger til i dag? Jamen, at de er helt sikre på, at avlsledelsen vil udpege de bedste, der så skal til præmieringen i morgen eftermiddag, og så bliver så den endelige overting så kåret, ikke? Men i dag er jo stadigvæk der, hvor man kan ændre lidt småting, selvom avlsledelsen jo kender hængstene og har jo gjort deres tanker inden, men der er jo også gået nogle måneder, hvor hængstene har udviklet sig forhåbentlig kun i positiv retning, men der er jo også dem, som af den ene og den anden grund sådan ligesom stagnerer, fordi de kan være i en voksefase, kender vi med børn, men spændende er det at se udviklingen, og det jeg glæder mig meget over, det er jo selvfølgelig, at Dansk Varmblod har sådan en succes internationalt. Der er virkelig bud efter danske heste, jo helt specielt de danske dressurheste, hvor vi virkelig har fundet en niche og har noget materiale, som er virkelig sælgbart. Hvad ville højdepunkten være for dig under den her hængstekåring? Jamen, jeg synes, der er mange højdepunkter. Altså, det er jo svært at tage et ud. Hængstekåring er selvfølgelig den kåring af hængsten, og det sker jo så først i morgen, ikke? Det er jo det. Og så er der jo kommet alle mulige ting på. Så har vi gallershowet i aften. Der var et i går aften, og nu kommer et i aften, og det skal jeg så se. Og der rider vores datter med, tror jeg. Men der er jo mange spændende indslag og overraskelser. Der skal jo altid være nogle ukendte momenter i det, for at gøre det spændende også for publikum. Og det synes jeg, at Dansk Varmblod virkelig har formået de sidste mange år. At gøre det spændende, og kommer nye ting ind, og der er fest og fart og farver. Ja. Kan vi ikke sige sådan? Skal de på hesten med nu? Nej, jeg skal ikke på hesten. Nej, jeg sidder her og nyder dem. Og det er der jo rigeligt af. Så der er jo mange, man ville have sagt, et skøn hest, og den kunne man godt tænke sig at komme hjem, ikke? Men sådan er det. Man skal jo også glæde sig over alt det gode, man ser, og så har man så noget at komme hjem til. Nu skal vi jo ikke have følge i år hos os. Vi springer et år over. Så men jeg tror, min datter har udvalgt mere eller mindre de hængste, hun vil bruge til vores hopper, som så i løbet af foråret skal insemineres.